Anden vej. Dejlige store klunker. Lynet forstørrer mine klunker med solens hastighed. Og jeg fortsætter med at slive ned. Det lyner og brager. Hvordan kan det ske? Det går da mærkeligt det her. Det går da mærkeligt det her. Hvorfor synes du det? Hvorfor synes du det? Jamen Harald dog. Kan du ikke se, lille baby? Jamen jeg synes det er kedeligt det der. Kan vi ikke gå hen til noget action noget sådan noget? Nej. Men hvad skal vi så lave nu? Nej, vi skal sgu se porno, ikke også? Sådan! Nej, I må ikke se porno. I må først se porno, når I har drukket 2 øl. Ja! Jeg elsker den pornofilm. Det er min favorit. Ja, så store nyheder. Der bruger nu marshmallow på solen. Ja, sådan.